Vi står på Energipark i Aarhus, hvor der lige om lidt skal spilles Ekstrabladet skolefodboldfinaler. En af de ting, der også skal ske, det er, at kvindelandsholdet skal spille mod 100 friske børn i en kampagne, der skal støtte Red Barnet. Og vi har mødt en af de drenge, Oscar, fra Forældreskolen i Aarhus, tidligere på dagen. Det er noget med, at du skal ud til finalerne i morgen og lave en helt speciel ting. Hvad er det, du skal? Jeg skal ud og spille sammen med tre fra min klasse ud mod Danmarks kvindelandshold i fodbold. Og hvad har du hørt om, hvad det er, I skal spille for? Det er ikke noget med, at det er Ekstrabladet, der arrangerer det. Og så er det Red Barnet, som er sådan en støtteorganisation for børn. Så støtter I det faktisk også det. Så støtter du børn i hele verden, mens du spiller fodbold. Men jeg ved i hvert fald, at det bliver rigtig fedt. Vi kan slå kvindelandsholdet, men måske kan vi, eller måske ikke. Det ved man aldrig. Held og lykke. Tak.